Svejselen. Ja, et par stykker rampe. Ja, jeg har efterladt dig med. Kom. Helt frem, Karen. Ja, der er smuk på. Triple data, de simpelthen mig på sandbags. Ja, jeg får en rotation til B. Jeg håber, der snart kommer ind. Til B. Nej. Ja, i opad. Drenge. Ja, ja. Bombe er forbi mig. Også på den. Jeg ved ikke, om... Nej. Jeg er ikke styr på 5 på PS. En tilbage, det er. Kommer mod kranen. Mod kranen. Ja, det er lækkert. Flot skud, hold da kæft. Defuse den bitch. Bomb has been defused. Counter-terrorist